Hej børn, og velkommen til Dennis matematikteam. Disco Dennis matematikteam. I dag skal vi lære omsætning 3,2 i matematikbogen B2, som hedder differentiel regning af en afledt funktion. Noget af den stil. Vi starter med, vi har en funktion. En helt almindelig f-mærke er lige med konstanten. That's right. Det vi vil her, er at vi vil finde den afledte funktion f-mærke er lige med 0. That's right. Det vi vil starte med at gøre, er at vi laver et lille koordinatsystem, der ser således ud. Og vi vil lave den lidt anderledes, end det vi egentlig burde lave. Bare lige for at vise, hvad det handler om. Ja. Så vi laver en parabel. Og vi udvælger et x-punkt. Lad os sige her. Lige der. Så finder vi sekanten. Vi vil helst have tangenten. Men den kan vi ikke bestemme endnu. Så vi laver en sekant ved at opfinde et x-punkt. Lad os sige, det ligger her. Så har vi en sekant, der går sådan. Det vi så gør, er, at vi vil have den her sekant tættere og tættere på den oprindelige x-værdi, så vi får noget, der ligner en tangent. Forstår I? Og derfor vil vi slette det her eksempel, fordi det er røvdårligt i forhold til det, vi egentlig skal lave. Så vi laver en ny parabel. Eller, det gør vi ikke. Vi laver nærmere et nyt koordinatsystem. Det kommer til at se sådan her ud. Hvor kommer linjen til at ligge? Den kommer til at ligge. Lige linje. Vi udvælger et x-punkt. Og vi vil ligesom gerne have tangenten af x-punktet. Vi kan lave en sekant. Sekant. Tangent. Det er det samme. Den er helt lige. Det er sgu svært at se forskel på dem. Så! Vi vil lave en matematisk funktion, der beviser det her. Vi vil nærmere sagt opstille en sætning. Alright. Så vi visker også lige det her ud. Og vi bærer det lige i tankerne, fordi vi kunne godt bruge at have det til at stå hele tiden, så vi skriver fx er lige med konstant. Og vi skriver f-mærke x, den afledte funktion, er lige med 0. That's right. Så tager vi og skriver a s. A for hældning, s for sekant, sekantens hældning. Jamen, hvad giver I mig? Og så skriver vi, er lige med delta y divideret med delta x. Og vi ved selvfølgelig, at delta betyder forskellen på de to y-værdier og forskellen på de to x-værdier. Det ser forvirrende ud. Det kan du faktisk ikke rigtig se en skid ud fra som idiot i matematik. Så vi vil opstille det på en endnu mere forvirrende måde. Hvor vi skriver fx 0. 0, fordi det er den generelle x-værdi, plus delta x, parentes slut, minus fx. Så tager vi herned og skriver delta x igen. Og så kan vi jo prøve at kigge lidt på det. Hey, Danny, vi laver musik lige nu. Hvad? Ja. Selvfølgelig. Okay. Vi har det hele skrevet op her. Vi har funktionen fx minus fx. Vi ved, at den her, vi kan faktisk ligefrem se det, at den her er en del af funktionen. Derfor vil den bare give k. For det hele er inden for parentesen. Det er fuldstændig ligegyldigt, at den der, den står lige der. For det giver stadig bare k. Minus k. Så er vi kokain. Så er vi, at vi siger k minus k divideret med delta x. K minus k. Det giver 0. Det er elementært. Og for ligesom at finde den afledte funktion, som vi ved skal være lige med 0, lader vi selvfølgelig bare delta x gå mod 0. Det vil sige, at vi for at skrive det helt simpelt, har en afledt funktion, der hedder 0 divideret med 0.
Det er fuldstændig åndssvagt, at jeg skal stå og bruge min tid på at finde ud af, at den er 0 lige med 0. Det giver ikke nogen mening. Du sagde, vi skulle lave seriøs matematik. Ja, og det er sådan, vi okay. gør. Din idiot. Din kæmpe Hey, den, stille og roligt. Vi laver lige en afslutning hurtigt, ikke? Og det er på den måde. Wow, alright. Det kan godt være, det er et grimt 0-tal, men I ved, hvad jeg mener. Jeg mener selvfølgelig lige med 0. 0 divideret med 0 er selvfølgelig lige med 0. Og der har vi dagens konklusion på, at den afledte funktion, den er lige med 0. Vi har faktisk bevist det. Jeg har tegnet grafer. Jeg har været igennem. Jeg ved ikke, hvor meget lort for at finde ud af, at svaret er lige med 0. Noget af den stil. Okay, så tror jeg bare, vi siger tak for i dag. Stay alive.